alle sammen og velkommen til Oliver Lys Køkken. I dag skal vi simpelthen lave de lækre KFC kyllingelår eller hot wings. Og I har nok smagt dem, men der er desværre ikke nogen i Aalborg. Men jeg ved, der er en i København, og jeg har smagt det en masse gange i USA. Og det er bare så lækkert, så det skal vi prøve at lave i dag. Og vi skal simpelthen bruge noget kyllingelår, fordi jeg ikke kunne finde nogle kyllingevinger. Så skal vi bruge noget salt og peber selvfølgelig, og en masse krydderier. Og det er ikke sikkert, at I har dem her, men så bruger I bare dem, I har derhjemme. Jeg har bare valgt noget hvidløgspulver, noget all around krydderi og noget pomfrit krydderi. Og så skal vi selvfølgelig bruge noget olie til at frityrestege det med, og noget mel og et æg. Vi starter med at komme noget mel i en skål, så det gør jeg hurtigt. Så kommer vi bare alle krydderierne i. Så tager lige noget hvidløgspulver, og der skal bare masser i. Og nu skal vi bare blende. Nu skal vi til at panere, og jeg har lige slået et æg ud. Og jeg kan lige skrue det sådan her. Og nu skal vi til at panere kyllingerne, så jeg åbner lige den her. Så tager vi lige den her. Så skal vi lige dæppe den her ned i det her æg. Sådan der. Så skal det bare hernede i. Og hemmeligheden ved det her, det er, at du bare skal presse melet på, så det så rigtig godt fast. Så skal vi bare lægge den her over til tallerkenen her. Det gør bare det her. Og så tager vi lige nøgen. Der skal være masser af æg på. Så. Så er vi snart ved at være færdige. Og det er altså rigtig vigtigt at få melen til at binde sig til kyllingen. Fordi at det er der, hvor den sprøde skorpe, som man ser ved KFC, ja, det er melen, der gør det, at den bliver så sprød. Så det er altså rigtig vigtigt, at den binder sig. I skal ikke bare dyppe den sådan her. I skal presse virkelig hårdt, så den binder sig til kyllingen. Så er vi færdige, og nu skal vi bare varme olien op, sådan at vi kan frityrestege dem. Så skal vi bare have olien i. Og den skal cirka være så højt op til den der første dut her, hvis I kan se den. Så skal vi bare vende det. Så er olien varm, og nu skal vi bare putte dem stille og roligt i. Og I skal passe virkelig meget på, og I skal gøre det lige så stille. Og hvis I ikke er så trygge ved det, så får jeres forældre til at gøre det, fordi at I kan virkelig brænde jer, fordi jeg tror olien den er sådan 180 grader, så I skal virkelig passe på. Men det skal cirka have 8-10 minutter. Og de skal selvfølgelig være helt gennemstegte, fordi kyllingen det skal være helt gennemstegt. Ellers kan man blive virkelig alvorligt syg. Så det tror jeg ikke, I vil selvfølgelig, og det vil jeg selvfølgelig heller ikke. Så er det cirka gået 10 minutter, og vi skal have dem ud nu, og vi skal passe virkelig godt på. Den her. Og så den anden her. Så. De ser lækre ud. Nu laver vi lige resten. Så. Pas virkelig godt på. Så. Og så den anden. Så. Jeg tror godt, vi kan få den tredje i.
så. Nu skal vi bare lige have dem længere ned. Så blev vi endelig færdige, og jeg har lige fået min lillesøster med, fordi hun er en ekspert i at smage på kylling. Og prøv lige at se, hvor lækre de ser ud. De ser bare så lækre ud, men det ligner ikke helt KFC. Så jeg tror, jeg vil give den anden navn, og det er nok OLG Fried Chicken. I stedet for KFC Fried Chicken, you know. Og OLG det står for Olively Gaming, hvis ikke vidste det. Men skal vi prøve at smage den, Isabella? Du tager mig først, jeg tager den også. Okay, klar? 3, 2, 1. De er sprøde. Hvor de er egentlig lækre. De smager altså ikke helt ligesom KFC's, men de er altså sygt lækre. På en anden måde i hvert fald. Og prøv at høre, hvor sprøde de er. Prøv lige at se den der vase. Det er selvfølgelig mig, der har lavet den. Hvis I gerne vil se, hvordan jeg lavede den, så husk nu at gå ind på min YouTube-kanal. Der er link i beskrivelsen. Og i de her coronatider, så har du jo masser af tid, så du kan altid lige lave de her OLG chicken. Så det vil jeg i hvert fald anbefale, fordi de er virkelig lækre, og jeg vil næsten sige, at de smager bedre end KFC's. Så hvis I laver dem, så husk at sende dem til mig på Instagram. Der er selvfølgelig link i beskrivelsen, og så kommer det op på min story. Og husk nu også at give den her video et kæmpe stort like, hvis I vil se flere af de her køkkenvideoer. Og så ses vi bare en anden gang.